Velkommen til Den Blå Chris. Nu er jeg i gang med en filmkamp. Jeg tænker, om I ikke vil se den, og så filmer vi det over nu. Og jeg er allerede begyndt. Jeg vinder. Jeg har Leicester-trøjen. De har ikke så godt hold, så jeg har et helt guldhold jo, så jeg tror godt, jeg kan vinde. Kom så 92 hurtigt, mand. Han er der 92 paced. Den der, mand. Skal han kraftigt også løbe pace. Han er altså 92 pace. Så jeg tror godt, han kan løbe frem. Det er godt taget af ham. Det er stadigvæk lidt dårligt af mig. Men jeg tror godt, det er. Bare like, så er det bare det bedste, hvis I liker min video. Jeg lagde også en ud i går. Så, men han er 92 pace, så han kan godt løbe lidt hurtigt. Lidt og lidt. Han kan sagtens løbe, ja. Nej, det er ikke sådan. Er der offside? Nej. What? Nå. Sådan er det jo. Og giver frispark. Og nu, 1-0. Ej, der er offside. Ej, men det var heller ikke godt mål på testikken. Det må vi indrømme. Det var ikke et godt mål. Det kan godt være, at han jubler meget, men det var ikke et godt mål. Pis! Det er LOL, han hedder. Jeg tror, det er LOL, han hedder. LOL. Det ved jeg ikke, hvad han hedder. Jeg ved ikke, hvad hans klub hedder. LOL, et eller andet Tordinfil, eller hvad han hedder. Jackson. Jackson. Skal han ikke have frispark? De går lidt for hårdt på den. Takler rimelig hårdt på mig. Så er der hurtigt. Han er pace. Man giver så også lige pacen væk. Jackson Martinez. Kom så. Vi kan godt det her. Dommer. Rødt kort. Hvem er der rødt kort til? Det giver ret Piqué. Nej, det passer ikke. Det er ikke rødt kort til Gerard Piqué. Det er der ikke. Det er ikke godt. Det er godt ret, det der. Det kalder jeg en redning. Han ligger måske ind over. Det gør han faktisk. Men nej. Godt til stikken. Skal vi lige se Jorden Fran? Kan vi lige se Vela? Og kan vi lige se Paceman? Han kan lige pace lidt for os. Nej, der er også en, der er 95 pace. Det er så ham der. Han kan så løbe stærkere. Også god til at skyde.
Det er til at stene. Det der, det er godt reddet. Ej, dommer! Lige meget. Vi kan sagtens nå det, mens det kun er til pausen. Kan jeg sagtens lige nå at drible lidt op. Ja, okay, der er rimelig godt mål. Er der ikke frispark? Jeg er ligeglad, om der er gult kort. Bare rødt. Kovacic. Ej, nu har han taklet mig. Og det var så det. Og nu vil jeg lige sige, I skal bare like den. Det er det, der er værd. Vi ses. Hej.